Latino-homoen Gustav vil gå langt for at finde kærligheden. I dag er han taget til Esbjerg for at date en fyr, han mødte i sommer til Copenhagen Pride Parade i København. Esbjerg, det ligger midt på Jylland, i midten. Midt på Jylland? Nord, midten, Jylland. Og med Esbjerg godt placeret på landkortet, er Gustav draget afsted for at se, om kærligheden vitterligt gemmer sig i det jyske. For hvem ved, måske er det i dag, at Gustavs lykke bliver gjort. Måske kunne han godt have mange penge og sådan noget der. Man ved aldrig, hvorfor skulle man ellers bo i Esbjerg sådan lidt. Hej, Gustav. Daniel. Hej. Da jeg ser Daniel, så synes jeg bare, at han virker rigtig, rigtig sød, fordi jeg kan bare sådan se, hvor meget han bare glæder sig til at se mig. Gustav er taget til Esbjerg. Her er han på date med Daniel, der har inviteret ham ud på skøjter. Hvad laver du for egentlig til din hverdag? Jamen, jeg skal jo starte på Journalisthøjskolen her til januar. Så du skal da meget klog, er du? Ja, jo, lidt. Journalist, er det ikke også sådan noget som politik og sådan noget? Jo. Er det ikke det samme? Jo, journalist og politiker, er det ikke? Jo. Det er i hvert fald sådan, at jeg skal vide meget om mange ting. Der er 2 farver, ved jeg. Ja. Så rød, og så er der blåt, ikke? Ja. Og så er der grøn. Grøn, det står jo for økologi, ikke? Og så er det sådan meget grøn og tænker meget på miljøet, ikke? Og det er sådan ligesom Nasser Carter, der tænker på alle grønhandlerne og alt frugt, det skal være helt fresh og sådan noget, ikke? Han går meget inden for sådan noget, tror jeg, Nasser Carter. Jamen, jeg kan altså godt lide hende, Tony Swift, fordi hun har sådan en Gucci-taske og sådan noget der. Det synes jeg er rigtig fedt. Det røde, det er rigtig flot. Ja, den røde Gucci har jeg set og sådan noget der. Det er også første gang, jeg sådan har prøvet. Ja, når man tænker på det, synes jeg, det er meget godt. Det er jo, helt sikkert. Jeg skulle høre mig selv, hvor god jeg er, faktisk. Ja, det er rigtig godt. Vil du se også noget, vi skulle vide eller et eller andet? Ja, altså nu er du kommet helt til Jylland, så synes jeg, at jeg skal lave noget mad til dig. Lad os gøre det. Hvis jeg kan få dem ud igen, dem her. Er det her, du bor? Ja, så er det. Velkommen til. Tak. I Esbjerg har Daniel inviteret Gustav på hjemmelavet middag. Er du god til at lave mad? Ej, ikke verdensmester. Ikke verdensmester. Hvorfor kom du til Esbjerg? Det skulle være lidt mærkeligt, hvis du er fra København. Man plejer at være sådan en jyde, der kommer til Danmark, ikke? Jo. Men ikke Danmark kommer til Jylland. Jeg tror bare, jeg er et meget spontant menneske, så jeg skal prøve noget nyt en gang. Men... Nå, og så fik du lyst til at tage til. Ja, altså hold op. Har du nogle glas ude? Ja, vi kan bare drikke dem her. Du får lidt for fuld. Nå, men skål, men tak for invitationen. Du inviterer mig til Esbjerg. Det var rigtig hyggeligt. Ja, det er dejligt. Altså, det er meget anderledes end København og sådan noget. Ja. Det er jo ikke for at være tavlig, men altså, det er jo ikke lige min stil, ikke? Altså, han bor bare ikke så pænt, ikke? Altså, han bor sådan et, du ved, sådan Rema 1000-agtigt, ikke? Jeg kan da godt lide hans puder og sådan noget, det er da meget pæne. Han har da også nogle flotte stole, sådan okay. Men så er det andet, det er ikke pænt. Og det er en gåde for Gustav, hvorfor Daniel er flyttet fra København til Esbjerg. Jeg tror bare, at på det tidspunkt i mit liv 2008, der skulle ske noget nyt. Og så flytter man til Jylland? Og så flytter man lige til Jylland, ja. Og hvis der skal ske noget nyt, så tager man til New York, eller til Miami, du ved ikke. Til London, men altså til Esbjerg? Ja. Men måske er det ikke også billigt at bo i Esbjerg? Det er meget billigt. Bor man så i Esbjerg, du ved ikke, i et andet land, som der er meget, meget billigt at bo i, ikke? Så burde man ligesom kunne bo lidt større, ikke? Altså, eller er det bare mig? Jeg er virkelig overrasket, at du har taget helt til Esbjerg fra København. Ja, men det er da også lidt af et skridt ved det. Det er ligesom, hvis jeg boede på Frederiksberg, så ville jeg tage til sådan Afghanistan eller sådan noget. Afghanistan? Det er jo samme skridt på en eller anden måde, ikke? Fordi altså, det er jo rimelig langt med og sådan noget. Jo, det er rigtigt nok. Så. Har du olie? Tror jeg faktisk ikke. Nå, okay. Hvordan har du det der med 2 mænd, der skal giftes og sådan noget der? Vil du have giftes en dag? Jeg har faktisk været gift. Har du været gift? Sidste år faktisk, vi var gift i 3 måneder. Har du været gift? Ja. Kun 23 år? 22, ja. Manden er jo kun 22 år, så var jeg gift. Jeg tænker mig sådan lidt, er det en joke, eller mener du virkelig det seriøst, du ved ikke? Jeg vil sige, jeg kan jo da godt, når man ser tilbage, så kan man da godt fortryde det lidt, at man var det. Man gjorde det så tidligt, ikke? Fordi du må virkelig være forelsket. Ja. Ellers må han virkelig have mange penge, som du kan blive gift. Nej, det var han ikke lige. Ikke engang det? Nej, det var faktisk bare fordi, vi var glade for hinanden. Og så blive gift? Ja. Oh my god.
Vil du gerne gifte med dig? Vil du gerne giftes? Ej, men altså, jeg kan slet ikke komme på, at du har været Ja, det var det helt store bryllup med helikopter og det hele, du. Nå, var det store bryllup? Oh my god, og havde I mange gæster på sådan... Hvad var vi? 64 eller sådan noget? Og så gik det 3 måneder, så blev det skilt. Ja. Hvis man som 22 år bliver gift, og bagefter bliver skilt efter 3 måneder, så viser det bare, at han er umoden og useriøs. Ej, jeg vil også gerne giftes en dag. Ja. Men jeg kan... Jeg gider kun at giftes, hvis han er rigere end mig, eller hvis jeg har ene arv. Jeg gider ikke have en anden, der bare tager røven på mig. Nej, det kan jeg godt forstå. Altså, hvis jeg bliver gift, så er det for evigt. Altså, hvis nu jeg går konkurs, så skal jeg nok blive skilt, ikke? Fordi så gider jeg ligesom ikke, så finder jeg mig ny. Men ellers er det for evigt. Så vil jeg gerne sådan giftes i Burberry jakkesæt og sådan noget. Nå ja. Ej, hvad sagde en familie, så du bare blev skilt igen efter 3 måneder? Det har vi grint lidt af siden. Er det rigtigt? Ja. Var de sure på dig? Nej, overhovedet ikke. Som de siger, man lærer jo af sin fejl. Er det rigtigt? Hvor er det sgu ikke så længe, du. Den der skal du have. Den brændte der. Humor, det har du. Ja, lidt. I Esbjerg er Gustav blevet inviteret til hjemmelavet middag hos Daniel. Men det står hurtigt klart, at Gustav og Daniel ikke deler smag, når det kommer til service. Så nej, det er bare overhovedet ikke det rigtige mærke. Du ved, der sådan... Så er der bare sådan IKEA eller et eller andet, ikke? Og sådan et, hallo, sweetie, ikke? Og som en betænksom vært har Daniel planlagt en ægte esbjergensisk middag med rødspættefiléer, så Gustav kan smage noget fra egnen. Altså, jeg synes, det er lidt mærkeligt, men kalder det for en rødspids, fordi når den er faktisk er hvid, jo, ikke? Fordi det er bare sådan totalt sådan en idiot, der fandt på noget. Altså, jeg kalder det for en rød fisk, når det ikke er en rød fisk, det er faktisk en hvid fisk. Komisk. Skål. Skål. Men du snakkede før, om du godt kunne lide politik og sådan noget der. Mhm. Så nu ved jeg ikke så meget politik, for det interesserer mig ikke. Altså, Hvad ved du? Ingenting, eller hvad? jo, jeg ved ikke, at Thorning Schmidt, hun har en Gucci-taske. Og det synes jeg er fedt. Politikere, de snakker om politik og sådan noget der, og så finder de på sådan nogle mærkelige regler og sådan noget, som vi andre mennesker, vi skal sådan adlyde, ikke? Og kan du ikke lære mig lidt om politik, hvis du ved så meget om det? Hvad betyder det, hvis man er rød, eller blå, eller grøn? Altså, man siger jo, de røde, det er jo dem, det er jo arbejderklassen, ikke? Og hvis du blot tager op, så er det fordi... Så er du direktør eller forretningsmand eller sådan noget lidt fint, Nej, ikke? så vil jeg så hellere være sådan en direktør, end jeg vil være sådan, bare sådan en arbejde, du ved. Hvad med det der grønne, hvad betyder det? Er det sådan, at man kan gå ind for sådan økologiske mennesker? Ja, men det er sådan lidt mere øko, ja. Så hvis jeg er en øko, så skal jeg stemme på grøn? Det kan du godt gøre. Okay. Altså, jeg stemmer generelt kun for de flotteste. Jeg synes også, de der politikere, de er så grimme og sådan noget der. Ej, Johan Schmidt Nielsen er meget pæn. Hvem? Johan Schmidt Nielsen. Nej, så har man Lasse Karl, han er sgu da pænere. Han er ikke i politik mere. Er han ikke? Er han blevet grønhandler nu? Det kan det godt være. Men han er meget pænere sådan noget i forhold til de andre politikere. Ja. Ja, hvad stemte du så selv på? Jeg stemte på Helle Thorning. Er det rigtigt? Fordi hun hedder Gucci-taske? Ej, det var så ikke lige derfor, men... Jeg synes bare, det er overvurderet. Altså, jeg forstår ikke en skid, så vil jeg bare hellere lade andre mennesker om det. Hvem stemte du på? Stemte du på nogen? Nej, jeg glemte det, jeg sov over mig. Men hvis jeg skulle stemme, så vil jeg gerne stemme på hende, fordi hun har sådan en fed taske. Når du siger, at det er sådan nogle fine mennesker, der stemmer på det andet, så vil jeg hellere stemme på det der andet. Det lyder lidt mere det lus, altså. Jeg gider ikke være sådan, bare sådan en arbejder, jeg vil hellere være noget andet. Skål. Skål. Og tak for en hyggelig dag. Det har været rigtig hyggeligt. Så må man se, hvad der sker. Ja. Så jeg kunne aldrig få på at gifte mig med en mand, som bare har været gift en gang. Så er der en, der har været der-agtig, ikke? Så er han ligesom slidt, du ved, ikke? Sådan gennembrugt-agtig, ikke? Og jeg er bare ikke til gennembrugt. Jeg skal have fresh varer, ikke? Det kan da godt ikke ses igen. Ja, må ikke nu, når jeg flytter til København. Hvis nu du vinder lotto, så kan det sgu da være, at jeg hænger på den der. Ja, det er sgu da hyggeligt. Så lidt hår godt nok ud. Ja, det ser ganske fint ud. Hvad farve er det, du har i? Noget brunt eller noget? Det er brun, og det striber. Ja. Og så må du hygge dig. Ja, vi ses. Jeg skal have en fyr, der ser bedre ud end det der. Jeg føler bare, at jeg er skønheden, og han er uddyret, ikke? Og det er bare ikke, det er bare gå, altså.